som sagt et smut på Roskilde Festivalen. Og noget af det, der slog mig, for jeg kom derned sådan ved tidtiden om formiddagen, det var, at selv på det tidspunkt, der så folk altså rimelig mørbanket ud. Der var rigtig mange, der havde et meget tungt hoved at slæve rundt på. Det er man jo på Roskilde Festivalen, som Rasmus Sebak ville udtrykke det. Roskilde og tømmermænd har jo altid været kærester. Lige præcis. Hvordan har du med tømmermænd? Har du sådan en rigtig grim en med? Jeg har alle sammen sådan nogle, vi husker tilbage på, som den værste gang tømmermænd. Ja, det er faktisk blevet lidt værre med årene, synes jeg. Ja. Det er mest det, jeg husker, fordi nødvendigvis i gamle dage, der var den største fest ikke det, der gav flest tømmermænd. Det er faktisk kommet senere hen, hvor selv den mindste fest kan slå mig ud i 2 til 3 dage. Jamen, det er helt hæsligt. Altså, jeg har haft sådan nogle, hvor man var til firmafest, og dagen efter bare må have den her ydmygende tur hjem, det var der var ansat på TV2, og skulle turen hjem i tog fra Odense, hvor man altså ligger i rutefart mellem sit usigelige indtag af alle mulige ting, man købte DSB-kiosken. Og toilettet, hvor man så skal ud. Og alle i togvognen ved godt, hvad det er, man laver derude. Det er så ydmygende, altså. Men i går på Roskilde Festivalen kom Christian Bitterby og gav sit bedste besyv med til, hvad der skulle gøre, at man får mindre tømmermænd, altså ud over at drikke mindre dagen før. Og der kom altså 2 andre gæve ungersvende med, og prøv lige at tjekke dem ud. For de 2 fyre her, der kom, Rune og Jonas, hvis du synes, du er lidt træt her til morgen, så har dem det garanteret bedre, end hvis du lige kigger på de her 2 i sammenligning med de 2 herrer, som jeg altså mødte i går. Ja, tak. Og vi har også fundet et par ungersvende, Jonas og Rune, som er vores testkaniner i dag. I er vaskeægte festivalgæster, og I lider af tømmermænd og har lidt af tømmermænd nu i flere dage i streg. Er det ikke rigtigt? Ja, det dør lidt. Og det var en flot stemme, du også producerer her. Den passer rigtig godt til temaet. Jonas, lad os bare starte med at høre, var den høj i går? Ja, det tror jeg. Kan du nogen erindring om, hvor meget du har drukket? 15-16 fadel, tror jeg. 15-16 fadel. Du er det, man kalder tømmermandsramt. Ja, det vil jeg mene. Jeg har det ikke så godt i hvert fald. Prøv at høre, hvis vi lige begynder med, er der noget, der hjælper mod tømmermænd? Altså, det bedste våben, vi overhovedet har mod tømmermænd, det er, at man får sovet godt ud, og at man får drukket en masse vand. Ja. Og så kan man jo måske, det kan jeg se på de drenge, de har fået masser af, og så kunne man måske med fordel prøve de her kaktuspiller. Ja. Der er ikke videnskabelig dokumentation for, at de virker særlig godt, men det ser ud som om, de lige kan tage toppen af tømmermændene, og måske også afhjælpe kvalme en lille bitte smule. Men det er noget med, at man skal spise dem, inden man drikker. Ja tak, og det er allerede ved at være for sent med de her 2 drenge, men nu prøver vi alligevel. Det er noget med, at man tager dem 3-5 timer, inden man går i gang med at drikke. Værsgo. Tak. Så går I bare i gang. Bare lige sige, og så tager man dem igen, når man går i seng om aftenen eller om morgenen. Er det forstået? Ja, man har noget at skylle dem ned med. Ja, det har jeg da. Det har jeg da. Man ved ikke, hvordan man vil have det, hvis man ikke tog dem. Nej. Men jeg tror på, at de har en lille effekt. Og når man så står op næste morgen, og man har det rigtig, rigtig skidt, drenge, så skal man i gang med at drikke noget vand. Ja. Man skal også i gang med at have salt- og sukkerbalancen tilbage igen. Det kan man gøre ved at spise noget mad. Men man kunne også lige vælge den helt lette løsning her, hvis man slet ikke kan overskue at skulle ud af teltet. Det er så en salttablet, det her, drenge. Det kan få saltbalancen med tilbage. Nu får jeg sgu 2, fordi jeg kan se, at jeg har brug for det. Så får man lige saltbalancen tilbage igen. Det øger også tørsten en lille smule, så man får lyst til at drikke endnu mere vand. Ah. Så der er krydstjekket på de piller, du står og putter her i PT, eller hvad? I skal nok få det rigtig sjovt. Ja, krydstjek du bare, Rune. Det skal nok gå. Men det er, man kunne selvfølgelig også drikke noget saltvand eller nogle andre former, men det her er egentlig meget let. Og igen, den psykologiske effekt, måske sammen med et par hovedpinspiller, det skal nok få dem på højkant igen. Dreng, hvordan har I det her i dag? Det hjælper med det her the drugs, men ellers så har vi haft det ret stramt, vil jeg sige. Og faktisk så altså, er det rigtig sødt, Bitsa, at du også gerne vil mene det godt at give dem nogle kaktuspiller, inden de begynder at drikke. Men jeg kan godt bede jer, drenge, om at tage det op, som I var i gang med, som I har stående dernede, ikke? Som I havde i gang i, da I kom op her. Mirakelkuren. Ja. Mirakelkuren er jo, og det skal vi selvfølgelig også huske, Bits. Hvis man har det dårligt, ja, reparationsbejeren. Virker det? Jamen det gør det. Det gør det jo. Altså, kan man sige, nogle er gange... bare fuld igen? Eller er der noget sprut, der virker? Jamen der er noget sprut, og det er så sprutten jo. Det er alkohol. Når der er alkohol i kroppen, så ser det faktisk ud som om, at dannelsen af nogle af de her stoffer, der giver tømmermænd, rent faktisk bliver lidt mindre. Okay. Så det er ikke helt skidt at tage en reparationsbajer. Det vil nok være smartere måske at tage et glas juice med lidt, måske lidt skvært vodka eller et eller andet, for ligesom ikke... Tomatjuice med vodka, sådan en Bloody Mary? Ja, så får man nogle grøntsager og lidt tomater, og så det vodka igen, for ligesom at sige, det går nok. Det, jeg synes, der er vigtigt, når man tager det første måltid. Ja. Det er dagen derpå, det første måltid. Der er jo en risiko for, at det skal op igen. Så det er meget smart, at det rent faktisk smager godt anden gang også. Så jeg vil sige, hold igen med løgret. Hold igen med fuldkorns knækbrød. Jeg har selv dårlige erfaringer med knækbrød og tømmermænd. Det river skrækkeligt. Kunne man måske vælge noget blødt, nogle bananer?
Det kan også påvirke vores humør, så vi bliver lidt glade igen og tænker, det skal nok gå. Lidt yoghurt kan få maven på ret køl igen. Eller måske et lille glas mælk. Ikke noget juice, det er for surt. Ikke noget skarpt, det river. Blødt. Hvis det kommer forsigtigt. Op igen. Lad det smage godt. Både første og anden gang. Hvorfor står der Red Bull på bordet? Skulle det hjælpe? Nej, det er jo igen lidt den her kortvarige effekt af, at man lige gør noget godt, hvor man føler sig meget frisk. Man skal passe på med koffein, hvis man har lidt rumlen i maven, men okay, hvis man har brug for den, så tag der ind i en Red Bull, fordi det er sådan lidt den kortsigtede løsning, ikke? Det er ikke rigtig holdbart, men altså, igen, vi er i gang. Fjerde dag, der er fire dage nu. Det her er årets tømmermændskur. Der er et kinesisk studie, det er ikke særlig stort. For 2009, der viser, at asparges måske kan være med til at øge omsætningen af alkohol. Det vil sige, drenge, inden I går seng i aften, så niver I lige en asparges, om man så må sige. Det er rigtig, rigtig godt mod tømmermænd, men det kan også beskytte jeres lever en lille bitte smule, måske. Så det her er Roskilde 2011's kur mod tømmermænd. Det er bare lige ned i... Ja, ikke for store stykker. Det krasser ikke på vej. Hængende, ja, tak. Jeg kan blive hængende lidt endnu i hvert fald, ikke? Jeg tager også en tak. Snackkøkken, er det ikke fantastisk? Det smager af asparges, skal vi sige. Det gør det. Hvorfor har I solbriller på? Må jeg prøve at se? Nej. Ja. Det er da nogle flotte unge mænd. Ja, det har det været. I hvert fald, indtil de bliver hede igennem en eller anden tjørnehæk. Meget lys, jeg synes jeg. Ja, på med dem igen, Det er helt i orden. Det er vigtigt, når man står op og har en flaske teltvarme Fernet Branca. Fordi hvis du starter dagen på sådan en, så kan man sige, et, så er man i gang, men to, så kan det ikke blive værre. Og så er det faktisk ret piece of cake at gå og hente en kold ramme øl, og så bare sidde og nyde den. Det er også et middel, der er nemmere at skaffe på Roskilde end asparges. Jeg har ikke set asparges-båden endnu. Endnu? Men der er ret mange, der sælger for eksempelvis Tuborg, uden at reklamere på noget her. Prøv, jeg er ude på dybt vand, så skal jeg hjælpe to drenge. Ja, jeg tror også, det er heller ikke helt meningen. Vi skal ikke være uretfærdige. Vi skal sige, vi forsøgte, men deres forældre har en eller anden gang sagt ja til, at de godt måtte tage afsted i år. Og derfor må vi også bare sige, må det blive dernede, og må I have nogle dejlige dage i de næste mange dage, ikke? Og så sige skål. Og skål, velkommen i vindbrud og øl, og hvad der ellers er. Hvis du skal drikke nu, så skal du lige huske at tage en kaktuspille, inden du starter. Det gør noget godt for dig i morgen. Det er rigtigt. Det skal du bare gøre. Og jeg starter med vand. Skål. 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 I øjeblikket sidder der også en masse fodboldspillere rundt omkring i verden, og ikke har ondt i hovedet, men i stedet for har ondt i maven, fordi det er i morgen, at transfervinduet åbner, og det er altså her, hvor man kan genforhandle sin kontrakt. Så man sidder lidt og er spændt på, om den store udenlandske klub nu ringer til en. Hvem ringer? Hvem skal hen? Hvor? Jeg er da også lidt spændt. Det kan det jeg være, er de ringer. Jeg er også spændt. Man ved jo aldrig. Hvad hvis Arsenal lige pludselig ringede? Ja. Til mig. Teoretisk set er det en mulighed. Men vi skal se på alt det her transfer, og hvad det egentlig er for noget, og hvilke konsekvenser det har for de danske spillere, og også dem, der spiller i den danske liga. Det er, når vi vender tilbage efter nyhederne. Gensyn.